Hej. Nej, det er video. Det er video. Er det video? Det er video. Jeg har øl i hånden, Stephanie. Det kan du ikke gøre mod mig. Stop! Kom. Ej, hvad? Det billeder. Jeg prøver at zoome ind. Nej, du skal fjerne din telefon, så vi kan se vores ansigter. Kan du ikke zoome? Jo. Nej, det kunne da dig. Pause. Stop. Jeg gør ikke noget. Jeg kan da ikke forholde den sted. Nej, jeg kan ikke. Det er noget til siden. Ej, jeg har også zoomet ind. Sådan der. Ej, det er kun mig, der så billeder af. Kom. Du tager den hen foran hovedet på mig, jo. Ej. Ændrer nu. Nej, det er mig. Hvor trykker man henne? Ude på billedknappen. Og jeg er helt sikkert. Vi har ubredeligt i hovedet. Vi er ved brede, mand. Ja. Kom. Ej, vent lidt.